Hej gutter, det er FDG igennem her, og vi skal spille noget mere Minecraft. Som I kan se her, at vi er lige gang med at lave området på det hus, vi skal bo i. Men selvfølgelig skal vi ikke bruge brosten og jord. Vi skal selvfølgelig lave noget mere på det. Men nu begynder vi lige alt det hurtige. Og lige sætte en seng og alt muligt. Gør lige sådan her, så laver jeg en til, så det skal se pænere ud. Ja, vi skal lige overhugge noget træ og tage det her kul. Meget med kul. Det er vigtigt, virkelig vigtigt med rigtig meget kul i den her. Fordi hvis vi ikke har kul, så kan vi ikke få jern, vi kan ikke få noget som helst. Okay. Jeg tror vi skal bruge til huset. Jeg tror vi bruger det her mørke træ. Så skal vi virkelig bare få frøene fra det, så vi kan få noget mere. Der er flere får. Har der mere? Supernova. Okay. Men det er jo på grund af, at vi skulle bare lige have et lille sted at bo, så som bare lige i starten. Okay, nu har jeg lavet lige sådan en hurtig step up. Okay. Vi går lige over og tager, hvis der er faldet nogle frø fra det. Så sætter vi det. Okay, lad os lige ødelægge det. Please. Der er 2. Fedt nok. 3. Woohoo. Okay, vi har 4 nu. Så der er en der, en der, en der, en der. Så må vi bare vente til det er kommet op igen. Jeg ved ikke, hvor vi skal bygge vores mine hen. Det er på grund af, hvis vi har dem her, ikke? Fordi så skal vi lave dem meget langt. Vi er på 82 lige nu, ikke? Så jeg tænker på, at vi gør det. Vi gør det hernede, så fikser jeg det off-camera. Sådan lige sådan fikse. Eller nej, det gør vi faktisk nu. Der er sådan en vej ned. Det gør vi nu. Fordi det ville ikke være så fucking fedt, hvis jeg lige døde. Jeg tror også, det ville være ydmygende. Allerhøjeste skuffelse. Okay. Sådan her. Okay, jeg tror, vi skal bruge noget med træ, som jeg ikke er så glad for. Okay, tager lige noget jord her. Okay. Sådan her. Sådan her. Bak! Det er ved at blive nat, gutter. Vi skal hurtigt op. Fordi jeg gider ikke at blive ramt af en creeper. Der er ikke tid til fejl nu. Heldigvis lige har lavet den her hurtigt. Ind og sov, inden der kommer der spawner monstre. Sov. Det er bare dejligt. Okay. Okay, så gør vi sådan her. Jeg tager lige alt det her. Der er lige meget med jord. Prøv at kigge, det brænder derovre. Starter en skovbrand, den der lava. Fuck. That was close. Okay, det bliver lidt af en udfordring, det her. Så vi gør lige sådan her.
Skal vi se, om vi kan hoppe os frem. Okay, sådan der. Sådan der. Okay, men det bliver bare svært på den her måde, tænker jeg. Så jeg vil lige finde en anden måde. Jeg ved, at vi bruger en stige. Sådan, så laver vi bare sådan langt ned. Ja, vi har mad. Fuck. Okay. Fordi at det er lidt dumt, det jeg er i gang med lige nu. Det tager også alt for meget af episoden. Så jeg gider ikke at gøre det off camera, men så dør jeg sikkert bare. Tager jeg det ikke seriøst. Okay. Men det vil jeg gøre lidt senere. Lige forme det. Tænker jeg vil bygge formen på huset. Okay, så har vi formen. Så skal vi bare have området. Det tænker jeg bare skal være... Den ene side skal være det her. Eller vi kan også bare gøre sådan 1, 2, 3. Så kan vi tage det her. Så kan vi tage det sådan her. Så skal jeg sådan her. Så bliver sådan blandet noget. Så skal jeg lige gøre sådan her. Okay. Sådan der. Brune, så kan jeg gøre det bedre. Så skal vi sådan her. Det er bare sådan lige til at prøve, ikke? Så det cool ud, det gør det. Okay. Gør sådan her. Så er det meget nemmere. Jeg synes, det ser cool ud. Okay. Jeg tænker, at hvis vi går på den her måde, så skal vi, hvis vi har sådan et smalt hus, så skal vi have sådan en kælder, og vi skal have alt. Men jeg tror, at slutter episoden her, gutter. Det har været hyggeligt at spille endnu en gang hardcore. Jeg håber, jeg vil gøre det mere i fremtiden, når jeg ikke vil dø på den. Indtil en lang let's play. Vi ses så sammen.